Hej alle sammen. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være med jer i Odder i dag, men svigermor har 70'ers fødselsdag, og så må man hellere være der. Men jeg har aftalt med Helle, at jeg nu i løbet af de næste par minutter skal prøve at give et ris over, hvad grundtankerne har været bag ved vores planlægning af sommeroase til sommer. Der tager vi jo hul på et nyt tema, som kommer til at strække sig over 3 år, hvor alle 3 år vil have hovedoverskriften Vores Gud. Og bare lige kort et ord eller to om det. Med den overskrift, der vil vi gerne signalere noget åbent og noget inviterende. Vi kunne også bare kalde det Gud udråbstegn eller Bibelens Gud. Og ingen af delene ville som sådan have været forkert, men det havde måske alligevel skabt sådan lidt en afstand, som om Gud var noget, der kan læres, hvis man læser en bog fra den ene ende til den anden. Og det er ikke forkert, at man kan lære super meget om Gud i Bibelen. Men med vores Gud ønsker vi at signalere, at Gud er til stede som en levende Gud i det fællesskab, som er iblandt kristne. Og i det her tilfælde iblandt kristne i vores menigheder og på sommeroase. Vi ønsker altså med temaet Vores Gud at åbne gardinerne, så at sige, og invitere til et fællesskab. Invitere til, at mennesker i Danmark i dag kan møde Gud gennem det fællesskab af troende, som vi er. En anden ting, som jeg gerne vil sige til indledning, før vi skal se på dagstemaerne, har at gøre med de overordnede tanker, vi har gjort os for forkyndelsen og for fællesskabet på sommeroase. Og der er egentlig 2 ting, som jeg gerne vil dele der, og som jeg tænker er rigtig vigtigt at få tænkt igennem i forhold til de ansvarsområder, som vi hver især har. Det ene er, at vi ønsker overordnet set, at vores forkyndelse og fællesskab skal være præget af, at vi taler enkelt, at vi taler klart, og vi taler omsorgsfuldt. Men det der mener vi. Vi ønsker, at vores fællesskab og vores samvær skal rumme noget enkelt over sig. Det kunne man også kalde for det missionale perspektiv. Og det vil altså sige, at det skal være muligt at deltage i sommeroase og høre en enkel tale om, hvem Gud er. Præcis sådan, som vi for eksempel ser det i Apostlenes Gerninger, hvor Paulus rejser ud og benytter sig af den kultur, der er i samtiden, for at tale forståeligt til dem om, hvem Gud er, dem som ikke kendte skrifterne af det gamle testamente osv. Så vi skal altså, når vi planlægger os, overveje, hvordan det vi har at sige, kan forstås. Forstås af folk, som ikke har en overlang kirketradition iblandt sig, eller bag sig. Det andet det er, at vi ønsker at tale klart, man kan også sige sandt. Den autoritet, som vores forkyndelse og vores fællesskab skal have, skal den hente fra Bibelen. Vi ønsker at tale om Gud ud fra skriften selv. Det kunne man kalde for det teologiske perspektiv, altså et missionalt perspektiv og et teologisk perspektiv. Og det sidste perspektiv, som skal holdes op mod de her 2, og tilsammen at så meningen, de 3 ting skal skabe en spænding, en frugtbar spænding, er hvad vi har kaldt for omsorgsfuld forkyndelse og fællesskab. Og med det der mener vi, at vi skal ikke kigge langt ned i vores eget hjerte, og vi skal ikke tale meget med andre, før vi finder ud af, at syndens konsekvens i form af brudhed, smerte og nederlag er alle steder omkring os. Så vores forkyndelse og vores fællesskab skal være båret af omsorg. Og det kunne man så kalde for det sjæleserviske perspektiv. Så det skal være sådan en træhed omkring vores måde at være sammen på og vores måde at forkynde på. Vi skal tale enkelt, vi skal tale klart, og vi skal tale omsorgsfuldt. Det er jo den ene overordnede ting. Den anden ting kunne man kalde for en art teologisk styremekanisme.
Hvordan holder vi de ting, vi gerne vil sige, op mod hinanden, så vi får en god teologisk sundhed og balance? En måde at styre det forhold på er ved at vægte det, vi har at sige, ud fra en lodret og en vandret akse. Men det, som mener, den lodrette side af vores tro, af forkyndelsen, er den del, der har at gøre med Gud og det, som Gud har gjort for os. Den lodrette del er den del, der så at sige kommer først. Noget skal ligge som en forudsætning under alt det, vi foretager os. Det skal den, fordi det er sådan, skriften fortæller os om Gud. Hvis ikke Gud sin nåde havde rakt hånden ud mod os, så havde vi aldrig hørt om ham. Så nåden er forudsætningen bag alt det, vi skal foretage os. Så den lodrette side, altså den funderende side, den side, der har at gøre med Gud og hvad han har gjort for os. Men det Gud er og det Gud gør, det føder en reaktion i os og gennem os. Der er nogle vandrette følgevirkninger, som når en sten smides vand, og ringene spreder sig ud derfra. Og det har at gøre med, hvad troen føder i os, i vores forhold til os selv, i vores forhold til næsten og i forhold til verden. Og de to ting skal vi altså ture at være skarpe på. Vi skal ture at tale skarpt, lodret, frisættende, nådefuldt om, hvad Gud har gjort for os. Og så skal vi ture at tale skarpt, frisættende, forpligtende, sendende, opmuntrende, formanende om, hvad det betyder i dag for vores liv, vores måde at være disciple på, vores forhold til alle omkring os og vores forhold til verden. Ja, nu vil jeg skifte og gå over til at se på nogle hovedting ved dagstemaerne. Vi har jo fra lørdag til fredag, som vi altid har, og lørdag aften bruger vi som en åbningsaften, hvor vi taler generelt om hele temaet, og så begynder vi på selve dagstemaerne om søndagen. Og vi har planlagt det sådan, at de første to dage vil være, hvad man kunne kalde for lodrette temadage. De to dage vil vi fokusere på primært noget om, hvem Gud er, og hvad han har gjort for os. Og derefter følger så fire vandrette temadage, hvor vi ser på nogle implikationer af den side af Gud, som så er sommeroase til sommers hovedtema, nemlig Gud som skaber og som far. De næste to år, lad mig bare lige tage den med, der følger så anden trosartikel, altså til sommer og første trosartikel, Gud som skaber og far. I 14 er det Jesus, herre og frelser, og i 15, der kommer til at handle om Helligånden som livgiver og vejleder. Så i år er hovedfokus altså at lære mere om Gud, hvordan hans side af treenigheden er, hvordan Gud er som far og som skaber. Og sådan det håber vi bliver lidt en festdag, hvor vi skal fejre skabelsen, fejre Guds fantastiske skaberværk. Og der vil vi sådan set slå tråd med utallige forud for os, ned gennem kirkens historie og ned gennem Israels historie, som har jublet og fejret, at Gud har vist sin godhed og sin magt gennem skabelsen. Mandag skifter vi så til at se på Gud som far. Rent faktisk så de to ting holdt sammen, de bærer et helt evangelium i sig selv. Den Gud, som er stor, ophøjet, skaberen, som tilkommer ære, og som vi skal ære, som er hellig, som vi falder ned for, som vi har talt om søndagen, er samtidig ham, som er os uendelig nær som far. Det er så stor en spænding og kontrast, at det næsten er umuligt at fastholde, og da vi når til det nye testamente, og den side af Gud bliver tydeligere, nemlig Gud som far, det kan de heller ikke få hænderne ned og bare jubel. Prøv at tænke på Paulus i Efeserbrevet kapitel 1, hvor han starter med en alenlang lovprisning af Gud, som er skaberen, som er Israels Gud, og nu har vist sig også at være alle
menneskers far. Så mandag sætter vi altså fokus på det, at Gud er ham, som er os helt nær. Ham, vi kan henvende os til. Ham, som ikke er en fjern Gud. En Gud på afstand. En Gud, vi skal kravle op til af trapper. Men som er en far, der har rykket sig selv helt nær til os. Tirsdag begynder vi på de vandrette følgevirkninger eller ringvirkninger af det, vi har sagt om Gud søndag og mandag. Og måske en anelse overraskende, så begynder vi tirsdag med et tema, der hedder tillid på trods. Men i virkeligheden så må det spørgsmål blive rejst. Nemlig, hvordan kan vi sige alt det gode, vi har sagt om Gud søndag og mandag, uden at forholde os til al den sorg og smerte og lidelse, som vi oplever? Vi har ikke tænkt os tirsdag, at vi skal løse den spænding, det er at tro på Gud som almægtig og som fuldstændig kærlig. Og så de ting, vi kommer ud for i vores liv. Men frem for alt, så skal vi give det rum, vi skal give det plads, vi skal ture se det i øjnene, vi skal vedgå os det. At det er en del af den tid, vi lever i lige nu, hvor hver tårer ikke er tørret af vores kind, og hver sorg ikke er trøstet. Så tirsdag giver vi altså rum til smerten, til lidelsen og til modsigelsen. Onsdag sætter vi fokus på et emne, som sådan set har at gøre med den allerførste opgave, vi fik, nemlig det at være forvalter af jorden. Og det er ikke en opgave, der er ophørt. Det er ikke noget, vi har overladt til Socialdemokratiet eller Venstre, eller hvad ved jeg. Det er simpelthen en opgave, vi har. Det er en opgave, vi bør gå op i med liv og sjæl som kristne. Jeg er ret overbevist om, der er et punkt her, hvor vi de seneste årtier har ligget lavt. Det med skabelse, det med omsorg for skabelsen, det har vi lavet andre om. Så onsdag sætter vi altså fokus på, at vi er forvalter af Guds gode skaberværk. At vi er som kristne sat til at passe på det. At vi skal aflevere det første omgang til næste generation. Og dybest set, så skal vi aflevere det på dommens dag og stå til regnskab for det. Torsdag er overskriften skabt og elsket. På en måde den dag, jeg glæder mig særligt til på sommeroase, fordi at jeg er ved at kigge ned i mit eget hjerte og ved at have samtaler med unge mennesker, har erfart, hvad man også kan læse om i bøger og aviser, nemlig at vi er i vores kultur blevet nærmest som en generation i kronisk mangel på den dybe hvile, det giver at vide sig elsket. Det, som psykologerne kalder for selvværet, det, der er som den indre klippe, som hvis den er på plads, så de ydre storme, de mister deres kraft, fordi vi inderst inde ved os elsket, uanset hvad vi oplever. Der er et eller andet i vores kultur i øjeblikket, som tvinger os til at finde værdi uden for os selv. X-Factor og Facebook er bare sådan overfladiske eksempler på, at du er ikke, før du har præsteret, før du har skabt dig. Så den her dag, torsdag, vil vi altså holde det fantastiske evangelium, den fantastiske gode nyhed op, der er, at Gud elsker os og har skabt os, som vi er. Jeg tror, den her dag kan blive til frihed for mange. Synden er jo lodret set et oprør mod Gud, og den har brug for soning. Men vandret set, så er den ødelæggende, så skaber den brudhed. Og gennem årtierne, gennem århundrederne, så den brudhed har måske haft nogle forskellige steder, hvor den har været særlig stærk. Og lige i øjeblikket, så tror jeg altså, at den er særlig stærk på det med, at vi ligger lavt på selvværen og på hvilen. Og hvilken velsignelse det ikke kan blive for vores generationer, for vores kirker, hvis vi kommer på plads med det. Hvis vi dør vægt for vores evige jagt på anerkendelse, og blive sat fri til at elske og tjene andre, ligesom Kristus har elsket og tjent os.
Og så slutter vi fredag under en overskrift, som vi har kaldt visdom og velsignelse. Og det handler om, at vi ned igennem Ny- og Gammeltestamente kan se, hvordan der knytter sig en godhed, en velsignelse til at leve i overensstemmelse med sådan, som Gud har skabt tingene, sådan som Gud har villet tingene. Måske kan man sammenligne det med en pløjemark. Hvis vi følger de pløjfurer, der er lagt ned, så er det nemmere at gå der, det er nemmere at så der. Tingene gror bedre. Hvis vi insisterer på at gå på tværs, bøje vejen af, så bliver det sværere. Og Gud har ned i sin skabelse lagt hans rette færd, hans lige måde at vandre på, hans godhed, hans omsorg for den udstødte, for faderløsen, den faderløse, for enken, den fremmede osv. Og hvis vi følger det, hvis vi gør vores ret lige, så fører det noget godt med sig, så kommer det til at bære frugt. Jeg tror faktisk nærmest, man kan beskrive det som sådan en lille art genskabelse. Når vi lever og i overensstemmelse med Guds visdom og Guds lige måde at vandre på, så sker der sådan et lille art genskabelses under. Det fører til noget godt, det fører velsignelse med sig. Så det mysterium og den glæde og den formaning, det kommer vi altså til at sende os selv hjem på om fredagen. Ja, til afrunding her. 1, 2, max. 3 ting. Det første er, at vi er nu på vej ind i den periode i vores forberedelser af sommeroase, hvor der skal bes meget. Vi skal simpelthen bede for sommeroase. Vi skal ikke undervurdere den åndelige kamp, der er om at forstå Gud rigtigt. Rent faktisk, så tror jeg, at en af de måder, som Satan har fristet kirken på, det er ved at ødelægge balancen mellem Guds tre naturer, som far, søn og som helligånd. Det er simpelthen en måde, som hvis ikke han kan tage Gud fra, så han kan forstå at lade være med at tro på ham, ja, så kan han gøre Gud skæv. Han kan overbetone Gud som hellig, eller Gud som kærlig, eller helligånden. Eller, der er alle mulige måder, at Gud kan blive skæv på for os. Og det vi dybest set ønsker her, det er at lade Gud sætte dagsordenen. Vi ønsker de næste 3 år i oase at sige, lær os mere om, hvem du er, Gud. Og set med den ondes øjne, så er det et skidefarligt projekt. Så vi har brug for at bede, og vi har brug for at sætte folk til at bede om Guds beskyttelse, og om at han vil gøre det værk, som han har tænkt sig at gøre. Så det må være det ene. Det andet må være, at i den tid, der nu er sat af til samtale, der vil jeg opfordre jer til at prøve at overveje de her 2 overordnede ting, vi har sat op som måder at planlægge og vurdere de områder, vi har ansvar på udefra. Altså det ene, om vi taler enkelt, klart og omsorgsfuldt nok. Er der i den måde, som vi får designet det, vi står for, den her træhed til stede? Enkelt, så det kan forstås. Klart, så det er sandt ud fra skriften. Og omsorgsfuldt, så det trøster hjertet. Og hvis vi fokuserer ind på den teologiske side af det, er det, vi siger, det vi planlægger, er det dybt lodret funderet, frisættende med nåden som forudsætning? Og er det modigt, vandret, appliceret? Har det ringvirkninger ud i vores liv, så at det får en betydning for, hvordan vi ser på os selv, hvordan vi ser på næsten, og hvordan vi ser på den jord, som vi lever på. Så det var 2 ting. Hvad skulle den tredje ting være? Det skulle vist bare være at ønske jer en fortsat rigtig god dag og en god samtale nu. Jeg glæder mig til, at vi ses.